Du kan godt. Jeg er 9 år, og jeg kan da allerede cykle. Og tænk virkelig, at hun ikke kan. Hun kan ikke cykle, og hun er noget med 20 år gammel. Hun har aldrig nogensinde øvet Se selv. Jeg siger det jo. Hun kommer aldrig. Og jeg siger aldrig. Du sender live. Det er godt tv. Okay. Du gør det rigtigt. Så skal du bare gøre. Tag den anden fod op, og så gør du det der. Bliv ved. Nu skal jeg vise dig, hvordan man virkelig gør. Okay? Jeg sagde, okay. Hvorfor er det ikke så svært? Det er ikke svært, når du først er kommet i gang.